Men pokker var det også, der fandt på det forbandede telt. Mormor? Åh, oh, tak. Så er vi ham. Åh, oh, det skal vel nok blive dejligt at få noget mad, hva'? Ja, og noget at drikke. Ja. Se nu det, pølserne. Pølserne, Bente, pølserne. Jamen, Bente, dog. Åh, jamen, du er der en lille klods med jord. Det var lige det, der manglede. En dårlig generalprøve giver altid en fin premiere. Skal vi ikke skåle for en god ferie? Jo, selvfølgelig. Hvorfor skulle den ikke blive det? Man skal bare vende sig til det. Skål. Skål. Skål.